Sådan! Sådan, så fik vi sgu lige 3 point. Det er fantastisk, ikke? Det er så smukt. Hvad med, hvad var han Thomas der? Jamen, han var jo sgu ude og grave noget skytte hos noget den her weekend, tror jeg. Han er ude og grave skytte på? Ja. Jamen, hold op! Det er noget sådan dagerne. Hej! Hey. Jeg er lige på mellemhånd. Ja. Har du fået over? Jeg har lige fået vasket styringsfarven af ansigtet. Ja. Men du mangler lidt, ikke? Hva? Det er sgu ikke den uniform, vi kører med i dag. Nej. Ja, det er den, jeg har kørt med hele weekenden. Ja, det kan man godt låse. Nå, hænge på jer. Jeg skifter lige. Ja, men 3 gange? Yes, yes. Det var ikke, der var ikke det store spil. Nej, altså det var en virkelig, virkelig smuk og godt gennemspillet kamp. Ja. I alle 90 minutter. Men det er jo sjovt, var jo i denne her kamp, der er jo ikke foran pausen. Det plejer vi jo at være. Nej. Så går der helvede stedet. Jeg var også nervøs med resultatet, ligesom hvis det havde gået ligesom de andre kampe, ja. Hvor vi ligesom virkelig havde det hele. Det du var da ikke nervøs. Du havde da sagt 2-0. Ja, ja. Men jeg regnede også med, at vi lige havde en pind inden pausen. Ja. Men de første 45 minutter, der spillede ligesom de plejer. Mm. De åbnede det hele. De scorede bare ikke, nej. Masser af chancer. Mm. Masser af godt gennemspillet. Og der var både stolpeskud og en peber lige forbi målet, ja, ja. Og lige sådan snær og sådan noget. Der blev skudt på det hele. Mikkel, han havde også ordentligt brav, som han plejer at have. Ja. Den fløj også lige forbi. Mm. Det er jo skudt, at man kan få oplysninger, når man er på militærmission. Ja. Ja. Nå, men jeg har jo efterretningstjenesten i Øresnakken, så det, der ser vi med der. Så jeg hører af det? Ja. Nej, det er NSA. Nå, okay. Ja. Det klæder dig jo pænere med den trøje. Ja, det er, ja, tak. Det er lidt finere. Ja. Det er lidt svært at gemme sig, kan man sige, når fjenden kommer, men... ikke ude i Valbyværdsbøj. Men det er jo i virkeligheden en rigtig kamptrøje, det her. Ja. Skal vi ikke smage på et eller andet til at starte? Ja, jo. Bare lige for at komme i gang. Vi tager den til vand i opbrugning. Ja. Sådan en flaske, den kan også godt holde lang tid, synes jeg. Ja. Ja, man skal ikke tro det. Nej. Altså, jeg har brugt 2 af de der i weekenden. Puha. Ja. Nu skal jeg så ikke følge op. Plus er nogle af det grønnes. Man kunne også godt tro, at det var fordi, vi næsten havde fået en manager nede på sidelinjen i Jaxx og det hele. Ja. At så strammede spillerne så lidt om. Det, jeg vil sige det sådan, hvis det... Hvis så det, kunne godt være, det kunne godt være fremtiden. Hvis det er det, der skal til, så skal Gunnar altså have en tøjkonto. Ja. En jakkesætkonto naturligvis. Men er det noget, vi kan få venstre ind over på en eller anden? Jeg ved det ikke. De kan da nok godt betale lidt af det. Ja. De har råd til det. Nå, men skål. Skål, skål tre, for en god 2 runder. Skål. Ja, skål. Det gør sgu et eller andet med kroppen. Mm, det gør det. Ja. Jamen, det er dejligt. Man bliver godt humør, ikke? Ja. Men vi skal jo spille en kamp allerede på onsdag. Ja. Lige om lidt. Så og der skal vi ud på bus. Der skal vi på bustur. Og bussen, den bliver til noget. Yes. Vi er nok. Ja. Og jeg har talt med Flipper, som er bestemt rejseudvalgschef. Og der er stadig pladser. Ja. Og I skal til med til Roskilde. 70 kroner. Ja. For medlemmer og ikke medlemmer. Ja. Sunny Tours. Yes. Og der er Bingo Banken i bussen også, har jeg hørt. Ja, har du det? Det skulle der være. Ja, ja, det satser vi på. Men vi skal være hurtige, fordi vi kører kl. 17.30. Yes. Og det er ikke noget med mødetid, og man kommer ikke lige dumpende og er på mellemhold. Vi kører 17.30, mm-hmm. Fordi vi skal spille kl. 19, så det skal vi nå. Ja. Og husk for guds skyld at gå ind og tilmelde jer hos Flæver, for ellers så er der Bad Larden. Ja. Ja. Ikke noget med at gå op i bussen, nej. Før man har været inde i Flæver. Lige ind til Flæver inden foran caféen derinde, ja. Og lige ind til Poulmej. Ja. Ja, det er... Du er stadig bagstandig. Ja, ja. Der sad ørerne helt ind til hovedet der. Ja, ja, da jeg først var fandt her på skideballen, så var der... Ja. Ja. Nå, men skal vi ikke lige se, om ikke vi kan få hul på, ja. På denne her... Vi har jo en champagne-smand i dag. Ja, det har vi. I anledning af de her fantastiske resultater, vi stabler op nu. Ja. Så vi går først på sådan en lille tøse ting. Ja. Sådan en lille asti. Ja. Og mens Brian han åbner, så kan jeg sige, grunden til, at vi har 2 flasker på bordet i dag, det er fordi, at vi har en smagning på grund af, at vi vandt. Og så har vi en på grund af, at vi holdt en nul. Det er faktisk kun sket 2 gange i indeværende sæson,
at vi har holdt nullet og samtidig har vundet en kamp. Vi har spillet fire kampe, hvor vi har holdt nullet, men to af dem, det blev 0-0, så det tæller ikke rigtigt. Og den sidste, hvor vi vandt, det var faktisk helt tilbage til den anden kamp i sæsonen. Ja. En varm dag ude i Værbyløs Park mod Vandløs. Ja, lige nok. Dem havde vi meget godt taget på. Så er filmtricksen skyder mig skarp. Jeg prøver. Skal jeg gå ud og klæde op igen? Der er springes! Skal vi hente en proptrækker? Brian, vi klipper lige. Brian sidder lige og fumler. Værsgo. Oha. Det ser farligt ud. Det er varmt. I skal ikke se med, det er familie. Det lyder. Det ser meget forkert ud. Det er et familieprogram, tror jeg. Værsgo. Kilder alle de rigtige steder. Kom nu. Hepsen. Så er det her. Ej, det var god. Ja. Det må vi jo håbe, at der bliver åbnet noget mere champagne med danske kørehjem på her senere eftermiddag. Ja. Og grunden til, at vi har presset lidt ned på glasene den her gang, det er, at vi havde altså kun to flasker. Eller to champagneglas, så vi tog sådan lidt en almindelig. Jo, men altså, hvis man nu skal have det til at virke sådan noget champagne, så skal det jo ikke så meget store glas. Man skal jo heller ikke være for fin til at drikke champagne, bare fordi vi kun skal have pengeglas. Nej. Det er flot. Jeg får skumglasset igen. Du har fået skumglasset, ikke? Ja, det er sådan, det skal være. Det er meget meget svært. Og sådan en kammerat, Santero Asti, ja. Han er jo ikke på mere end 7,5%, så det er jo næsten over i læskedrik. Ja, præcis. Det ligner også en surprise. Skål! Ja, skål! Og for en god sejr. Ja, og en god sejr igen i onsdag. Jo, præcis. Skål. Og der er vi jo via Italien nu. Vi er i Italien, ja. Dejligt, ja. Dejligt, fint og frisk. Ja. Ja. Og lad os så lige sige, at godt gået af de sender med Arsi, og han ikke kun får de der traditionelle 3 minutter. Ja. Man har siddet lidt, han skal starte på banen. Han skal starte inden, eller starte inden i hvert fald helt andet her. Men han fik jo vist i går, at han er en farlig mand, ikke? Jo. Han laver et gudeoplæg til 2-0 målet til Eli. Mm. Og en assist. En assist er jo et halvt mål. Det er det, det er bare til. Det burde være nok til, at han starter inden mod Roskilde. Ja. Men jeg vil faktisk sige, at alle vores angriber, de spillede glimrende, fuldstændig glimrende spillet. Jeg kan se, jeg kan læse på referatet, nu ved jeg ikke ud at se kampen, men jeg kan jo læse på referatet, at Birkerød, de graver sig nærmest ned. De stod der med 6-7-8 mand tilbage i forsvaret, men de var hurtigt på kanterne og på returbolden, og der er blevet skudt, og der er blevet spillet igennem og sådan noget, og det var meget energisk. Men du havde også været inde over, ikke? De havde haft fat i dig, Birgit, til at jeg havde haft fat i skyldgrave og så videre. Jeg havde haft fat i Gunners computer dage før kampen, og lige justere på opstillingen der, så da han så modtager den, så der kan være mange årsager. Det kan også være i lang tid, det ved man ikke. Nej. Det har jeg på fornemmelsen, ja. At det var. Mm. Ja. Jamen, den her er jo sådan helt medgørlig. Det er sådan en god hygge, Asti. En god sommerdrik. Hvor er vi henne på sømandsbarometeret? Nej, det kan han godt være med på. Ja. Jeg tror, at sømanden han vil sige ja tak, men der skal nok være grænsekat til, for han ligesom kan det. Og næse og hatte. Altid næse og hatte. Ja. Det er det vigtigste. Han har også lidt ja-hatten på, fordi Real Madrid de nåede lige at få den banket ind i går. Mm. Det var da jo en forfærdelig kamp, hva'? Har I jo været overstået? Jeg vil faktisk godt lide. Jeg har ikke gjort min overblik til noget, jeg gør det nu, når vi er færdige. Har du stemt? Det har. Ja. Jeg har også stemt, jeg har sendt et brev. Ja. Jeg brevstemte i onsdags, så det skal I også lige huske gøre. Og når I så har været henne og brevstemme, så skal I ringe til Vip Kløver. Der var også flere i går, der skulle stemme på dagens far, der ikke havde taget deres valgkort med. Ja. Men så må jeg så lige sige til dem, at det var altså først her søndag, at det skulle bruges. Mm. Ja. Yes. Og det er sådan der. Det skal der skal et valgkort til. Men jeg skal vi lige sige lidt omkring de sidste kampe, om vi har taget på Roskilde og hvordan det ser ud? Det ser ikke rigtig godt ud. Sidst vi spillede mod dem, fik vi en ordentlig snitter. Mm. Det var en 4-0 på hjemmebane ovenkøbet. Og det var da i øvrigt ham der Emil Nielsen, der lavede alle fire kasser. Ja. Ja. Så måske skal vi prøve at dække ham op. Ja, der sprang han igennem lydmuren der og lagde sig op på førstepladsen på målscorerlisten der, og der har han sådan set ligget lige siden. Ja. Ja. Han har scoret 29 mål. Og det er som sagt på førstepladsen på topscorerlisten og nummer 2 fra Fremad Amager. Nicolas Mortensen. Ja, Nicolas Mortensen, han har scoret 10 mål færre. Og så faktisk på en del tredje plads, der har
Ellie, han er også meget i øjeblikket. Ja. Men lige et godt råd til Stockholm og Folkeklassen og så videre. Ja. Måske lige holde øje med ham der, Emil Nielsen. Ja. Måske lige være lidt tættere på ham, ja. end man normalt er på angriberne, fordi ja. Det virker som om, han er farlig, og hvis man er i tvivl, så kan de herre måske lige spole tiden tilbage til den omvendte kamp. Ikke? Mm. Og for en sikkerheds skyld, lige sørg for i starten af kampen, at lige gå ind og markere en gang på kroppen. Lige gå ind og sætte en herretakling ind, og så må vi se, hvor dommeren ligger linjen henne, også, men vi skal i hvert fald lukkes ned. Han skal kunne mærke, at vi er der. Ja, det skal han. Det må være godt råd. Hvordan er det ellers sådan statistisk med de der... Altså, vi har spillet mod dem 20 gange. Ja. Vi har, som sagt, ikke det bedste tag på dem. Vi har kun vundet 5 gange. Godt nok tabt 8. Resten udgår selvfølgelig. Men de spiller godt i øjeblikket, og de ligger også fuldt fortjent nummer 1. Jeg ved ikke, om de er sikre på oprykning nu, men det er ved at være meget tæt på. De er meget langt foran. Altså, vi kan jo nok godt, uden at afsløre eller sælge skinnet og så videre, sige, at Roskilde rykker op i år. Ja. Men derfor kan de jo godt tage på onsdag. Jeg vil så sige, at normalt, når man har fået de der oprykninger der, så begynder vi at spille lidt dårligere. Men i går, der kom de altså også lige ud for fuld musik og vandt 5-0. Det kan jo være, at der er gummiben i den. Måske går der gummiben i den, ligesom der er gået i første division for Hobro, som bare har stukket af og ligget foran hele tiden. Nu begynder det at knive lidt. Ja, faktisk i dag, uden vi skal reklamere for andre fodboldkampe end frem, men i dag mister Hobro jo faktisk andenpladsen, når de tager over til Lyngby op nordpå i dag. Ja. Ja. Så det er jo det er jo lidt ærgerligt. Ja, ja. At være foran med så mange point, og så alligevel smide det væk. Man skulle næsten tro, at Henrik Larsen havde været forbi og været træner et par måneder. Man kan sige, at der næsten er gået Midtjylland i det. Det kan man sige. Ja. Hvad siger du derovre, Thomas? Men nu har jeg lige åbnet den her, og det var jo den, som Martin og jeg smagte sidste gang, vi havde champagne smagning. Der er vi igen i Ukraine, som i øvrigt også skal stemme i dag, de her præsidentvalg. Der er også ballade dernede omkring det. Det må vi være meget glade på. På sådan rent udenrigspolitisk givet, synes jeg bare, at vi skal drikke noget af deres champagne. Ja, det synes jeg også. Men der er jo også det med ukrainerne. Nu er de ved at være vant til at stemme, ikke? De stemmer jo nærmest hver dag om et eller andet. Det er gang om ugen næsten. Ja. I hvert fald 14 dage, sådan cirka. Ja. Ja, så skal vi lige ned og stemme. Skal jeg se, om jeg kan ramme kameraet? Ja. Altså, jeg synes, at min var det måske lidt mere fræk måde at åbne champagne på. Ja. Der var jeg helt over i køkkenet. Der var en kat. Ja. Ja. Kun en kat. Hen pinden. Ja. Det skulle være godt, hvis jeg lige havde ramt lige på linsen der. Ja. Ja, og det var væltet af det hele. Ja. Ej, det er også en god sag. Den har lidt mere farve. Ja, det har den. Den har også lidt mere sjæl, lidt mere kraft. Ja, men det er de år, det er over i Østeuropa, der de drikker jo ikke ting på under 10%. Nej, man kan sige, sådan en italiener der, ikke? Den er blevet taget af, før den er blevet rigtig spændende, det er de skulle ikke kunne vente på. Nå. Det der, det er jo i virkeligheden de billige bobler svar på en cardigan. Ja. Så lidt fæsen og... Ja, lyserød cardigan. Ja, ja. Men man gider det ikke rigtig godt. Nej. Men jeg tænker, du har vandt den, fordi nu kan mærke, at der er en hest. Ja, der er en hest på og Dannebro der. Der er en hest og en rytter med Dannebro i hånden. Ja, er det en bevidst valg? Eller det er en bevidst valg. Ja, det. Altså, man må støtte, hvor man kan. Ja. Eller er det en bondegave? Det er det ikke. Ja. Det er op fra Superbest. I ved den Superbest, hvor chilien koster 3 gange så meget som en dyre Superbest. Ja, den dyre Superbest. Den dyre Superbest. Den dyre Superbest på Tofgård. Jeg handler jo den der udkants Superbest, det er ude i Vilderslev en gang nu. Der er lige lidt billigere gang med dig. Man skal ikke komme for meget i Vilderslev. Men skål for en sejr, og for vi holder nullet, og for at vi kæmper. Altså, vi lægger os ikke ned med Roskilde. Nej, der går vi ind i kampen. Nu skal vi have den 6. plads. Ja. Du, vi kan ikke rykke længere op, end vi gør lige nu. Altså, vi har vinde, men vi kan holde vores plads. Ja, og det skal vi. Og det skal vi. Ja. Ja. Skål. Skål. Hvem kommer for øvrigt til Roskilde kamp? Jeg er tilbage. Mine tre kampes udelukkelse. Tre kampes, ja. Karantæne. Det var den der konfirmation og soldatertur og alle mulige ting. Ja. Nu er jeg tilbage. Mm. Og jeg er tilbage i resten af kampen. Jeg har ikke flere afsnit. Det er en udmelding. Jeg tog mig tre Jeg blev overtalt af Marianne.
Den har jo vildere overtagelsesmetoder end... Stasi. Ja, KGB og så videre. Ja, meget diskret. Det kunne de lære noget af. Ja. Meget diskret. Ja. Så... Ja, jeg kan jo desværre ikke deltage, men, men jeg håber meget på snart at være tilbage igen. Ja. Nu fik jeg jo 0 point sidste gang, jeg var ude at se den, og så bliver man negativ. Ja, det kan være, vi skal sætte os en dag og regne sammen, hvor mange point vi sådan har på de kampe, vi har set. Ja, så regne igennem. Og så lave os en lille vinderbarometer, så tænker slutningen af sæsonen her, hvem der har sådan fået flest point i de kampe, han har været til. Ja, vi kan jo godt tease lidt for en af de kommende videoer og sige, at vi har jo lidt forberedt sådan en ja. Best of over sæsonen, hvor vi går all in på alt det, vi nu engang har. Det bliver ikke et klip sammen program som sådan. Nej, det bliver uredigeret, det bliver lige så langt som min Ringes Herre Directors Cut på 3,5 timer. Ja. Altså, vi skal smage alt, hvad vi har fået. Ja. Stort set. Ja. Og vi bliver formentlig beruset undervejs. Og højrystet. Det er højrystet. Ja. Vi havde snakket lidt om også at lave en kæmpe bowle, og så bare komme det hele op i, og så sidde med glas, men... Ja, det er også en mulighed, jo. Ja, yes. Og vi ved ikke, hvor vi ender endnu, men ikke andet end, at det og bliver... Og der er faktisk også noget på talebrættet. Og dumt. Der er også noget på talebrættet om, at en af de nærmeste videoer bliver, hvad skal man sige, on location et sted i Sydhavnen, ja. hvor vi skal lave lidt gøj. Lidt space. Hold ja. Det er en meget, meget spændende fremtid, vi har, vi har liggende foran os. Et stort program. Næste program, og vi har måske også noget under opsejling, hvor vi får nogle levende dyr med. Ja. At vi har haft nogle katte. Der er nødt til, som fotograf at sige, børn og levende dyr, det er vanskeligt. Ja. Og der skal ikke heste op i min lejlighed. Nej. Hvis du kan undgå det. Helst ikke. Jeg må jo se jo. Hvis ikke, hesten, måske. Hvis ikke hesten kan komme til os, så må vi komme til hesten. Ja, så er det sådan, vi gør. Skål. Skål. Men hvad... Er der mere at sige om den Roskilde Cup? Ikke andet, bare går amok. I skal tilmelde jer. Der er en hel del efterhånden. Jeg tror, vi har rundt 30, og måske også lidt flere. Og vi satser også på, at vi kan komme måske tæt på de 40. Det bliver pisse hyggeligt. Og I skal huske, at torsdag er helligdag. Ja, ja. Så der er ingen grund til ikke at gå i bar, når man så først har tilmeldt det. Ja, lige så det er billige drikkevarer. Så bare fyr den af. Og hvis vi når det, så er der muligvis nogle nye supporter-effekter til salg i bussen. Hvis jeg når for dem hjem. De er i hvert fald bestilt. Jeg kan ikke sige så meget om dem, men det bliver totalt fedt. Og alle det her. Ja. Det kan jeg godt sige. Og de kommer ikke til at koste særlig meget. Altså vi snakker mønter. Okay. Så ja. Jamen det er da... Det glæder jeg til. Skal vi ikke sige, skal vi sige tak for det? Jo, skål. Ja. Tak for i dag. Skål. Vi skal lige skåle af. Skål. Vi skåler lige af. Ja, tak for i dag. Tak for i dag. Det var sgu en hyggelig dag. God kamp på onsdag.